Så er Bonavista på beding her på Ring Andersens skibsværft i Svendborg. Og herop der sidder Maja og Sebastian og skal til at male fribord. Ellers har vi været lidt rundt og kigge på skroget. Og hvis vi lige prøver at gå ind under her, kan man se, vi lige har skiftet sinkanoder her. Og der er også nogle steder, vi lige er opmærksom på, og et af dem det er her for eksempel. Der kan man faktisk kigge hele vejen gennem samlingen af stævnen. Altså det sker der sådan set ikke noget ved. Det vi bare kan være bange for, det er, at pæleorm kan komme ind den her vej og sætte sig ind i stævnen. Og det samme gælder hernede, hvor krigen her mødes med stråkølen. Så det kommer vi til at fylde op med noget baj eller noget profti eller et eller andet, så vi lige får lukket alt det. Vi kan lige prøve at gå ned agter. Så her har vi et pæleormsangreb hernede i skibets stråkøl. Og man kan se et lille hul der, hvor den formentlig er kommet ud. Det er faktisk et gammelt hul, det der, kan jeg se, fordi jeg kan se lidt bundmaling derinde fra sidste år. Stråkølen hernede, den sidder egentlig under den rigtige køl. Beskytter kølen mod for eksempel slag ved en grundstødning eller pæleormsangreb som det her. Og det er egentlig en planke, som man bare kan skifte ud over tid, når den bliver dårlig. Og så det at skifte den rigtige køl, det er jo en kæmpe operation, så der er sådan et beskyttelsesplanke nedenunder. Og det er også godt, fordi man kan se her, når skibet står på de her klodser hele vejen, så kan man ikke komme til at bundmale nedenunder. Og når der er blottet træ, så er det, at pæleormen har adgang op i stråkølen her. Og man kan se her nedenunder, lige her, og lige at sætte lidt lys på, der er bundmaling herover. Og så her, der er bare fuldstændig begroet, fordi det er nok der, den har stået på en klods sidste år. Når det er sådan helt blottet, så har pæleormen adgang op i, og jeg kan også se et lille bitte hul her, hvor den formentlig er kommet op. Pæleormene, de kan komme ind som helt bitte små orme, og så kan de faktisk ind i træet vokse op til 20-30 cm. Og så gnaver de små gange rundt inde i træet og lever egentlig af det. Herover i den mellem de næste to klodser, der kan man faktisk se, der har været et rimelig godt angreb heroppe. Der kan man kan se det. Det ser også gammelt ud. De nye gange kan man se, den efterlader sig sådan nogle spor af kalk, som man faktisk kunne se sådan noget hvidt noget i. Det kan jeg faktisk også se heroppe. Det ser ikke. Det ser gammelt ud, men det er helt porøst, når de har gået rundt i det. Det her angreb er cirka en centimeter dybt, men de kan jo godt være længere inde, hvor man ikke kan se det. De kan faktisk ikke komme videre op i kølen, fordi herinde imellem stråkølen og kølen, der ligger et stykke tjærefilt og tjære osv., som de ikke kan komme op igennem. Så de skulle gerne blive hernede i kølen. Så det er også derfor, vi gerne vil prøve at lukke alle huller af i skibet. Altså hvis der er i plankerne for eksempel, så skal man sørge for, at de er godt bundmalet. Der kan de ikke komme igennem pælormene. Og hvis der er nogle huller eller sprækker, så fylder vi dem ud, så de ikke kan komme ind den vej. Fordi som man kan se hernede, så kan de jo relativt hurtigt arbejde sig gennem sådan en stråkøl. Og det vil de også kunne i en planke, og så vil skibet blive utæt. De her pælorme, de findes sådan set i næsten alle danske farvande, men over i Østersøen, der er ikke salt nok i vandet, så der er de ikke. Og der er også for eksempel i bunden af Roskilde Fjord, der er de heller ikke, fordi der er heller ikke salt nok i vandet. Så de kan sådan set ikke tåle ferskvand, så hvis man har pælorme, så er det rigtig godt at ligge i ferskvand nogle måneder, så tager de livet af dem. Herovre i stakken har jeg lige fundet et gammelt stykke træ, hvor man virkelig kan se, hvordan pælormene har arbejdet i det her træ. Det er fuldstændig gennemhullet. Og der kan man faktisk se herinde, der kan man se gangene, den laver, hvor den aflejer det her kalk. Ligesom en muslingeskal. Det stabiliserer hullet, så de kan kravle i den og vokse længere og længere.
Så galt kan det gå. Så blev vi færdige på den malet, og nu er klar til at komme i vandet.